Hej, mit navn er Markus. I dag skal jeg præsentere vores A-Display POS. Lad os kigge på nogle specifikationer. A-Display POS kommer med en 15,6 tommer touchskærm med Fuld HD. Systemet er med enten i5 12. generation eller en N100 Pentium processor. Udover det kan man vælge op til 32 GB RAM og 2 TB SSD. Styresystemet er Windows, og lad os tage et kig på tilslutningsmulighederne. Med tilslutninger har vi en RS232, 6x USB, LAN, HDMI, RJ12 til pengeskuffer, samt powered USB med 12 volt og 24 volt. A-Display POS fås både i sort og hvid. Uanset hvilken farve du ønsker, kommer den med 2 års garanti. A-Display POS fås som løsning I ser her, men også som en komplet kioskløsning med både printer, scanner og en 11,6 tommer kundeskærm. Vi kan derfor skræddersy løsningen præcis efter jeres behov. Kontakt os i dag, hvis I vil høre mere om vores A-Display POS. Vi glæder os til at høre fra jer.